Så får du Jenny. Flot AC. Annette? Ja. Hvem sagde her? Tak. Det er efter her. Ja, kom så. Helt ned på feltet, helt ned på feltet. Om på den anden side, om på den anden side. Åh, Nila, din bølle. AC, du glemte at kigge på din hund. Ja, hun var bare så sikker på, hun nok skulle tage tunnelen, ja.